David, nee. Yay, Pokémon! Oh, der nächste hat ja wieder erkundet, so werde ich killen. Gibt's doch. So. Willst du gehören? Nee. Nee. Jo. Der. Oh, Plastik. Yay! Das ist ja ganz rad, man die der Show, die der. Die Stopper. Yay! Komm, du lässt dir vor, in die der Pokéball. Ich geh in Pokéball. Oh, wie er nødt til. Vi er nødt til. For alt. En mere! Yeah! Vi skal lige vente. Så har vi kun to af den ene, tre af den anden. Vi skal lige vente igen. Ja, vi er nødt til. Nå, så vi vender bare tilbage. Ikke? Wow! Sorry. Ikke? Okay, så sæt den på pause. Så er vi kommet derud. Åh, vi synger. Det er en tube, eller hvad det hedder. Blå. Det er cykel. Kom så. Det er den ikke lige fundet endnu. Der kom den! Wow! Jeg gør den ikke så, jeg fik også i chok, da jeg så den første gang. Nå, det er en stor ting, ikke? Man gik jo her, ikke? Hvad fanden er det for noget? Undskyld. Vi sprog den. Tryk. Se om vi kan. 2, 4, 4. Jeg tror, jeg har nogen omkring 3. Vil du prøve? Så holder jeg. Her. Prøv at se, om du kan. Du kæmpede lidt. Jeg vandt jo et sted på Fanø, og den anden er overtaget, for jeg fik min fugl tilbage, kan jeg huske. Jeg har lige den her. Fingrene af, se, vi har. Hvad kan vi bytte dem ud? Det kan vi måske ikke. Se, hans er kun 2, 4, 40. Vores er 8, 8 og 9 og 8 og 8 og 8. Der er vi der med ham. Kan vi bytte dem? Så bytter vi dem. De der skulle vist være gode. Kan vi bytte? Og så skifter den der også ud. Den her, den skal blive skiftet. Du med. Og hvad for en er bedre, tror du? Den der lille... Nå, jo. Flere af dem. Okay. Er den her trykker du? Jo, vi kan optage nu. Vi trykker ikke. Er der ikke en af dem, der er rimelig god for den der lille grønne tingest? Den der. Det er så go. Jo, ups. Farv. Ja, okay. Eller hvad? Der. Go. Så se, om du kan finde ud af det, fordi jeg ikke synes, de er god til det der. Ej, ikke ramme, det er ikke farlig. Men kan du ikke bare... Jeg ved ikke lige, hvordan det er, man skal gør. Bare sådan tryk. Jamen, så trykker man det nu, siger. Du skal bare trykke, siger det. Det er okay. Altså, du skal også flytte dig. Se, han kan også flytte. Se, sådan, ja. Så hopper han. Nej, jeg dør sådan noget. Ja, okay, det er også... Det er også rigtig god til. Jeg tror, jeg slår de fleste ihjel af mine. Men ja, jeg tager cirka en af deres. Jeg slår ham snart ihjel. Får vi ham? Næsten. Nej, jeg kan ikke slå ham, nej. Wow. Du er stadigvæk... Nej, han er dygtig. Jo. Nå, den er... Nå, kunne man genopleve den, imens man spiller? Kan man wow. Det? Den jeg er kan ikke god. Julius, du gik ud. Kan vi prøve igen, tror du? Jeg gik ikke ud. Nej, vi skal prøve igen. Vi kan prøve igen. Der var sådan en anden en. Den blå, og så den blå, og så den blå. Den høj en. Tør du det? Nej. Må vi ham igen? Det lader vi bare. Flot, der er flere. Nej, det lader vi. Og der er en med. Jeg har fået. Den ser altså sjov ud, sådan en. Er det en tapir, eller hvad? Nej. Okay. Eller hvad tror du? Ja. Nej. Nej. De er hurtige, det er så irriterende. Det gør de meget lige for tiden. Det er wow, så bare 25. Hvorfor får man 25? Den er mange, der snakker om på YouTube. Man skal hvorfor bare rende tilbage igen. Tilbage? Skal jeg rende tilbage? Ja, ikke derhen, men hjem. Hvis du kigger, så tror jeg, der skal er to bare steder. Hjem igen, eller hvad? Der er to steder, vi kan se. Der er en derovre. Der er faktisk en derude og hygge sig, kan jeg se. Det er ved legepladsen hernede bagved. Der er en, der sidder og hygger sig. Vi kan prøve at spørge dem om et eller andet. Der er en. Så vi ikke ham derhen. Det var lige dem, som er rent lige for. Ja, de er rent, de stikker af, men den virker endnu. Det er en Julie og Basse. Kom så. De er søde. Det får vi. Tre. To. To dit og et hinder. Yee. Men så skal vi få den der. Skal vi have den der så? Ja. Bøvs. Nej. Nej, det. Ja, god over. Han får ramt. Yes! Yes! I. To. Det er søsken, der er spillet. Den er ikke dygtig. Er den høj? Den er ikke så høj. Jeg kan ikke se den.
Vi har to af dem her. Åh, nu ser den der. Ja, nej, den. Yes. Så vi når, vi når nok ikke så meget nu. Batteriet er været irriterende. Og jeg skal bruge den i morgen, det var ikke så meget. Yeah, vi fik en mere. Den kan sige, hvis vi skal godt lide dem her. Så vis da lige, hvad vi har fået os. Fået hvor? Den. Ja. De seneste ham der. Den er tryk på den, så den er blomst. Skal vi udvikle? Skal vi? Ja, udvikle den. Det skal vi. Prøv at se, den det når vi lige, fået. Inden det begynder at flippe ud. Kom så, udvikle den. Yes. Sådan. Vi skal se, hvad vi får. Den kommer altså, det er så sjov, ikke? Nå, det er faktisk den sidste, så ser den mærkelig ud. Den helt sidste, den tror jeg, den er tre. Jamen, vi slutter også lidt med. Ja, vi gør den, når vi dø. Svær. Ej, den er så nuttig. Ej, hvor nuttig. Åh, er det cool. Skal den hedde noget specielt? Ja, det er ja, den har vi set, men vi har ikke fået. Den skal hedde nuttet. Skal den hedde nuttet? Ja. Åh, den gør vi der. Nutte. Nutte. Bare skal nutte. T-t-i. Der er den. Nutte. Nå, men så. Okay. Der er den. Så siger vi bare farvel, og husk at like og abonnere selvfølgelig. Så ses vi bare i næste video. Hej!